skal vi prøve at snakke lidt om, hvilke forestillinger du har om eksamen. Hvad forestiller du dig, når du tænker på eksamen? Jeg forestiller mig, at jeg går helt i stå, og at jeg ikke kan huske noget, og jeg dumper, og at sensor stiller mig nogle spørgsmål, som jeg ikke kender, og at han ikke kan lide mig. Så det. Har du en masse erfaring med, at det plejer at gå sådan? Nej, det har jeg faktisk ikke, for jeg har aldrig været til eksamen før. Okay. Hvor tror du så, de billeder kommer fra? De kommer fra, hvad jeg har hørt andre fortælle, eller ja, hvad jeg har hørt andre, hvad de har oplevet. Så du ved faktisk ikke, hvordan en eksamen foregår? Nej, men jeg tror, det bliver rigtig svært for mig. Nu skal vi prøve at se på, hvordan virkeligheden er i forhold til det, som du fortæller mig, du har af forestillinger om det. Okay. Ja. Så ser han, at jeg har her på tavlen skitset op, hvad din forestilling er, og hvordan virkeligheden ser ud. I din forestillingsverden, så forestiller du dig højst sandsynligt, at det her det er en afprøvning af, om du er god nok som menneske. Er jeg lige så god som alle andre? Det kan også være en afprøvning af, eller en forestilling om, at det er et bevis for, hvad du er værd som menneske. Det er derfor, man får karakter. Hvis jeg får 0,2, så er jeg nok ikke ret meget værd som menneske. Hvis jeg får 12, jamen så er jeg et rigtig godt menneske. Og når du går ind til eksamen, så er der i din forestillingsverden faktisk mange andre mennesker, måske der er med ind til eksamen, end lige præcis kun dig og lærer og sensor. Det kan være en storebror, der er meget, meget dygtig. Det kan være andre i familien, der har store forventninger til dig. Det kan være lærer, som du har haft, som du ikke bryder dig særlig meget om, eller som du føler ikke bryder dig om dig. Så der kan sidde mange mennesker i din forestilling, og de er alle sammen med ind til eksamen og med til at hindre dig i at yde det, som du rent faktisk selv skal yde. Så det bliver en tung omgang, hvis man skal jo flere, der er med ind, jo tungere bliver det. Og nu skal jeg vise dig, hvordan virkeligheden ser ud i forhold til det, fordi sådan er det ikke. Det drejer sig om 25 minutter af dit liv. I virkeligheden er det kun de 20 minutter, du skal sidde og tale med lærer og sensor inde i et lokale. Og det drejer sig om et fag. Det skal du huske på. Det er ikke dig som menneske, der bliver afprøvet. Vi er samlet om et fag. Hvordan du er som menneske, det kommer slet eksamen ved ind til eksamen. Og så er det din viden, der får en karakter. Det er ikke dig som person, der får en karakter. Det er udelukkende din viden om dit fag. Alt andet, det skal du lade være uden for lokalet. Og så er der altså kun 3 mennesker inde i det lokale. Du skal aflægge alle de forventninger, der må være fra andre, eller erfaringer, du har fra før, og kun koncentrere dig om de 3, der er i lokalet. Og lærer og sensor er faktisk dine venner. De vil dig det virkelig godt, og hjælpe dig med, at du får afprøvet din viden om det her fag. Så sådan ser virkeligheden ud. Det er de 20 minutter, og andet er der ikke. Thank you.